Altså, jeg går bedst lige sådan en privatfest, hvor man hører Thomas Helmi og Lord Siva, ikke? Og bare synger med. Jeg har nogle gange selv følt, at jeg har været kedelig her med til fest, men jeg har aldrig fået det ud. Det ville også være noget fucking sindssygt at sige til en. Altså, fuck, hvor var det egentlig kedelig i går. Jeg tror, at dengang jeg var yngre, så kunne jeg godt være sådan der. Åh, shit, og virkelig sådan fuldstændig jacked up. Altså sådan nervøs, hvor jeg sådan, fuck, sådan, man bare gerne gør alt rigtigt. Og sådan og gode indtryk, og sådan tøjet, det var også bare fucking vigtigt dengang. Og sådan noget. Og nu så jeg sådan, nu kan jeg virkelig ikke være mere ligeglad. Altså folk, de inviterer mig til den her fest her, fordi de gerne vil have, jeg kommer. Ja. Og så er det mig, der kommer, som jeg er. Jeg tænker ikke noget, når folk ikke drikker. For jeg har også mange venner, der er sådan muslimer, og sådan, det er bare sådan meget normalt for mig. Så jeg har ikke sådan, så mange sammenhænge, man kan drikke i hvert fald. Ja. Sådan, jeg har fødselsdag. Så skal vi drikke. Jeg blev gift. Så drikker vi. Jeg er påske. Så skal vi drikke. Det er jo ret vildt, ikke? Altså, sådan, altså religiøse højtider er blevet sådan en, nu skal vi bare hamre os ned, ikke? Men der er et socialt pres generelt, synes jeg, i Danmark, for at drikke. Tit, at man får den der sådan, ej, come on, hvorfor ikke? Og jeg er også selv ham, der siger, ej, come on, altså, skal vi ikke lige have det grineren? Man skal ikke forklare, hvorfor man drikker så fuld, men man skal altid på en eller anden måde forklare, hvorfor man ikke gør. Jeg havde en periode i mit liv, som var meget hård, hvor jeg mistede min far. Når jeg så nogle gange blev rigtig fuld, så kunne der godt komme nogle frustrationer ud. Og det kan man sige, det er jo sådan noget, man ærger sig over, fordi i virkeligheden, så bunder det bare i noget helt andet, at man i virkeligheden er enormt ulykkelig. Der har været tider, hvor jeg ligesom godt kunne tænke mig, at jeg måske bare var blevet hjemme og taget en ordentlig snak, i stedet for at gå ud og drikke mig fra sans og samling, for på den måde så at få et afløb for et eller andet. Jeg har tit nok gået over til en pige, fordi jeg har drukket, hvor jeg ikke ville have turde gøre det, fordi jeg var ædru. Altså jeg kan huske den første pige, jeg sådan rigtig var forelsket i også. Det kan jeg huske helt konkret. Der var nemlig en fest, hvor jeg ligesom, vi var på sådan en sommerlejr, at jeg tænkte, ah, men når der kommer den der fest om 5 dage, så er vi begge to fulde, så kan det være, at jeg tør at sige, at jeg faktisk er lidt vild med hende. Nej.